Jeg vil gerne ned og have en kage. Der er sådan en speciel bageri, der hedder Jumbo her i Aarhus. Jumbo. Der har sådan nogle specielle kager. Og jeg har været dernede før, og det er en lille smule pricey. Og de har kun sådan 5 kager ad gangen eller sådan noget. Men den her, den ser bare så vildt god ud. Altså sådan en rigtig efterårskage. Så jeg tager regntøj på, og jeg har en god trøje på og sådan noget. Og så går jeg ned og køber sådan en. Og så tænker jeg, at jeg sidder nede ved vandet og spiser den. Det er i hvert fald sådan det, jeg har lyst til. Mit hår er så klamt og ulækkert, at det bliver nødt til at blive sat op. I need to go to bath. Men det bliver efter, fordi min bus går om en halv time. Og jeg vil bare gerne derind. Det er det, jeg godt kan lide ved de her fridage. Altså, jeg har slet ikke haft nogen planer for i dag. Jeg havde veste, så jeg kunne ikke engang træne. Og har jeg redigeret videoer. Og sådan begyndt at filme, du ved ikke, eller sådan noget. Og jeg har også bestilt en rejse til vinterferien. Jeg tager afsted den dag, hvor vi egentlig får vinterferie oprindeligt, altså om fredagen, så der tager jeg lige fri. Fordi at det var så meget billigere at tage afsted der, forhold til dagen efter. Altså dagen efter var det dobbelt så dyrt. Og hvis jeg tog afsted sådan inden i vinterferien-agtigt, altså den officielle uge der, hvor der er, det ville også være fucking dyrt. Jeg tager afsted lidt før. Men jeg skal være afsted 5 nætter. Jeg har 4 hele dage der. Jeg ankommer i landet ved en 5-tiden, så jeg kan lige nå at få aftensmad lidt, og så hygge mig, og sådan lige tjekke ordentligt ind og sådan noget, og bare gå lidt rundt. Jeg har været der en gang før. Kan jeg se ordentligt? Jeg kan ikke rigtig finde ud af min kontaktlinse, så jeg kan se ordentligt. Og så den dag, hvor jeg tager afsted, der skal jeg faktisk først flyve der ved en 2-tiden. Eller 1-tiden. Eller 2 eller 1. Men så har jeg i hvert fald også sådan min morgen der, hvor jeg kan tage ned og få morgenmad og sådan noget, under stress omkring noget. Og det er bare mega nice. Jeg har fået sådan ret stor Airbnb faktisk for mig selv, så sådan lidt lejlighedsting i mega hyggeligt. Det bliver bare godt, og jeg glæder mig. Jeg har noget sådan set frem til nu, for jeg er ude at rejse siden et par måneder før corona lockdown, den første der. Og jeg savner det. Jeg er sådan, jeg overvejede også bare at leje et sommerhus her i Danmark, men det var dyrere end flybilletter plus en Airbnb for mig selv. 3 dage i sommerhus her var sådan mindst dobbelt så dyrt. Mindst. Men mange gange så er det 3-4-5 gange så dyrt faktisk. Det er jo et sommerhus, altså sådan, det er et hus, jeg leger. Og så lige meget hvor mange mennesker, der er til det, så er jo samme pris. Og ja, der er jeg bare ikke lige i mit liv, hvor jeg lige har råd til at gøre sådan noget alene. Det håber jeg kan blive engang, men I'm not now. Jeg skal have sokker på. Ja, det er et virkelig dårlig vinkel. Hvis jeg følger med på Instagram, så er det heller ikke noget nyt med dårlige vinkler. Jeg er kongen af dårlige vinkler. Jeg glæder mig bare. Det regner bare rigtig meget i dag. Men jeg har fået sådan helt sæt regntøj, så det skal fandme ikke stoppe mig i at få kage. Ja, jeg overvejer, om jeg sådan skal tage en gaffel med, eller om jeg bare sådan skal spise det sådan med hænderne. Jeg har backlighting, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det, fordi det er skyer. Jeg var nede ved Jumbo og få både en croissant og så sådan en, jeg tror det hedder praline eller sådan noget. Det er sådan noget hasselnøds noget med chokolade og espresso pulver. Look at that. Det der, det ser altså godt ud. Good luck. Oh my god. Oh, hvor er det der. Wow. Okay, det er sindssygt, og nu begynder det at regne. I kan lige se min udsigt. Ja, det er min udsigt lige nu. Det er mega gråt og sådan noget, men mega hyggeligt alligevel. Rigtig efterår. Nu må jeg hellere lige samle alle mine ting. Jeg har bare sat mig over på den anden side.
Jeg ville gerne have haft noget at drikke. Det fik jeg aldrig. Men nu er jeg hjemme, så nu kan jeg drikke masser af isdagen. Og så har jeg købt wok. Det føles stadigvæk varmt. Det er skudt. Åh, det er så koldt. Jeg sidder bare herude og spiser, tror jeg. Jeg har ikke lyst til at lave sådan det helt store. Men det har bare været virkelig rart at så tage dagen i sådan mega langsomt tempo. Og sådan, jeg har virkelig nydt det meget. Og så bare, ja, været dumme. Jeg fik sådan en wok med sådan 3 gange broccoli. Jeg elsker broccoli. Og så udonnudler. Jeg ved ikke, hvor del man får udonnudler henne, men hvis I ved det, så må jeg meget gerne sige det. Fordi det er de bedste nudler i hele verden. Det smager så godt. Broccoli og udonnudler. Så bliver det ikke bedre. Prøv at se, om jeg har nogle peanuts. Ja, mand! Jeg har sådan en lille ting fra HelloFresh. Det her er sådan, det ser ud nede i. Der er virkelig meget. Og så vil jeg se YouTube-videoer. Snart har min kontaktlinser ud, kan jeg mærke. De er så tørre. Jeg har stadigvæk noget i min kage tilbage. Jeg har ikke bukser på eller noget. Og så min nakke kan pisse ondt. Jeg ved ikke sådan helt, hvor det er fra. Men det er sådan herfra og så bare op her. Pisse ondt. Men jeg har lært af min fys også. Og en ven engang, at det går over af sig selv. Så. Og det har jeg også sådan haft erfaring med. Min hånd sover. Jeg har stadigvæk sådan en lille stik kage tilbage. Seriøst, det smager mega godt det her. Har sådan en dyb kakaosmag, men også den der espresso-smag, som gør det sådan meget spændende. Og så er der så tærten nede i bunden, som er sådan knasende på den bedste måde. Og så nødder, sådan hasselnødder, der er gjort et eller andet ved. Karamelliseret måske eller sådan noget. Lidt smule croissant tilbage. Jeg har en idé. Hvis I ikke nogen gange gør det her over jeres køkkenbord, bare står og spiser dem. Et eller andet, så lige af. Ellers har jeg bare ikke lavet livet. Nogle gange kl. 2 om natten. Klokken er ikke engang så mange. Det er ikke engang 8 endnu. Nogle gange sådan kl. 2 om natten, hvis jeg har lavet kartofler, som jeg ikke kunne spise færdig sådan tidligere eller sådan noget. Så spiser jeg bare kolde kartofler med en eller anden dyppelse. Og så står jeg bare sådan hen over køkkenbordet og spiser. Altså, jeg lever mit bedste liv. Det smager så godt. Jeg kan godt lide croissanter for sig selv, men sådan med Nutella på. Altså, det kan ikke blive værre. Det kan kun blive bedre. Og det bliver det. I love it. Det er dem her sådan små hverdagsting, der bare altså betyder meget i sidste ende, synes jeg. Fordi det er sådan, det kan godt være, det er sådan en lille underlig ting, som bare sidder og spiser, men sådan sidde og spise i ro. Nu filmer jeg det så, men det er der mange gange, jeg ikke gør. Og sådan hen over køkkenbordet, bare sådan, du ved, med sig selv og sin mad i ren nydelse og bare harmoni. I love it so much. Det er sjældent, at jeg køber ting fra sådan bagerier her i Aarhus, men hver gang jeg gør det, jeg elsker det så meget. Det var også min sidste fridag i efterårsferien, for jeg skal arbejde de næste 4 dage, som er torsdag, fredag, lørdag og søndag. Jeg har 2 aftenvagter og så 2 dagvagter på plejehjemmet. Og det er bare, det har været den bedste dag. Jeg sådan, også i går, både i går og i dag, der har jeg ikke planlagt noget. Jeg har bare gjort lige præcis det, jeg havde lyst til. I hver eneste sekund i dag. Hvis jeg lige pludselig havde lyst til at stoppe med noget, så gør jeg det. Hvis jeg bare havde lyst til at sådan, okay, nu ligger jeg der til side, så gør du det. Så gør jeg det. I dag, der vågnede jeg uden alarm, ligesom i går også. Jeg vågnede ret tidligt af min 8-tiden. Jeg havde ikke lyst til at sove videre. Sjældent. Men jeg havde ikke lyst til at sove videre. Og så lagde jeg bare med min telefon lidt, og så tænkte jeg sådan, ah, nu gider jeg ikke mere. Nu
Nu har jeg lige lagt, lige nok. Jeg lavede mig noget morgenmad, så har jeg selv redigeret 2 videoer, fordi jeg bare havde lyst. Altså det var ikke engang noget, jeg sådan havde tænkt over. Bare lyst. I den der lykke af redigering igen, så når man er færdig med det, så er jeg så glad. Jeg var nede i byen, gå en tur. Jeg nød virkelig at bare sidde der. Det var ikke engang, fordi jeg sad der så længe eller sådan, men også bare sådan selve gåturen. Bare skøn. Det er virkelig de hverdagsøjeblikke, der gør alting så specielt. Og sådan, jeg gentager mig lidt, jeg sagde det også lige før, men sådan, er det bare virkelig, og sådan, det kan jeg virkelig bare glemme. Og jeg tror, det er derfor, jeg gentager det et par gange også, fordi det er bare sådan nemt at glemme. Og man bliver swept op i at skulle præstere, og i at skulle være produktiv, og i at skulle selvudvikle, og i at skulle hele tiden altså komme fremad på en eller anden måde. Og man glemmer bare nogle gange at være. Ikke bare nogle gange, meget ofte. At være. Og bare nyde. Og bare leve. Jeg prøver også, når jeg sådan bare over at handle for eksempel, så bare tage det i lidt langsommere tempo. Ikke skynde mig med alting. Og bare sådan gå rundt i lige præcis det tempo, jeg føler for. Og nogle gange så kobler jeg bare helt af i mit hoved, og så går jeg bare rundt og kigger. Det var så rart, jeg har lavet en tand. Jeg håber på, at jeg arbejder på at blive ved med at prøve at leve mine dage på den her måde. Selvfølgelig gør det, jeg er obligeret til arbejde og skole, men ellers bare tage det lidt mere en dag i gangen. Og ikke stress over at skulle nå alt muligt, og ikke stress over sådan at skulle være alt muligt. Men bare være det, jeg er lige det her øjeblik, fordi det her øjeblik får jeg aldrig nogensinde igen. Og lige meget hvad det er, jeg laver, bare nyde og være i det. Ikke sidde med min telefon lige så meget. Gør det stadigvæk meget, men sådan, det får jeg også noget nydelse ud af. Men jeg prøver også at lægge det væk, når jeg føler, at timingen er rigtig til det. Også bare sådan at øve mig i at kunne lide at være i stillhed mere. Jeg elsker at drikke fra kartoffel. Altså, der er ikke andre, der drikker end mig. Og sådan... Oh, snotbolle. Så lige min næse. Det gør altid, at jeg ikke kan snakke. Så skal jeg bare random. Nå, nu vil jeg lægge mig ind igen. Og jeg får ikke filmet mere i dag. Jeg håber, at I nød den her video. Meget stille og roligt. Ej, hvorfor bliver jeg så rød i hovedet? I don't know. Men jeg håber, at I nød det. Jeg prøver bare at filme lidt hverdags øjeblikke her og der. Og så hygge mig med det. Og ja, vi ses.